Her på plænen i hovedindgangen står den store bronzeskulptur i Braun. Skulpturen blev opstillet i anledning af den kommunale højskoles 25-års jubilæum i 1992, og den fik navnet Vækst. Navnet blev fundet ved en konkurrence blandt stedets medarbejdere, og Vækst er stadig omdrejningspunktet for huset i dag. Derfor ses skulpturen i logoet for Kystvejens Konferencecenter.